Kan du vinke, Mathilde? Vil du også have en lille stempel med? Skal også holde godt fast, ja. Ja, prøv at se. Så kan man altså ikke sige, mor, du skal vinke og holde fast samtidig. Ja. Sådan. Så. Smil. Ja, okay. Det er flot, skal jeg. Ej. Kom så.